Hey dudes, det er Gen R, og vi er tilbage i Raft, og vi har nogle ret store nyheder. Der er sket en hel masse i Raft, så vi fortsætter serien sådan nogenlunde, hvor vi er. Der er ikke sket noget siden sidst, men der er... What is... Der er en kæmpe ø derovre. Skal vi derovre? Det kan vi ikke, vi bliver sådan en forkert vej lige nu. Okay, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Det... Jeg har lyst til det. Den er lige der. Kan I se det? Vi kan lige ane den. Okay, vi skal ikke over til den. Der er sket noget nyt. Så jeg fik en mail her forleden dag. Hey, kom Keen. Det er mig, der har lavet Raft. Og nu skal du bare lige vide, her på tirsdag, i dag, hvor den her video udkommer, der kommer der en gigantisk opdatering til Raft. Og vi kalder den Raft Chapter 1. Og ikke nok med, at vi får en masse nyt stof. Vi får nogle kæmpe øer nu. Vi får meget større øer, end vi har haft indtil videre. Det ligner mere sådan rigtigt land. Og vi får også et kæmpe krydstogtskib, vi kan udforske. Vi får nogle andre ting, vi kan udforske. Så får vi også at vide... Måske noget om, hvad det egentlig var, der skete. Hvorfor er vi der, hvor vi er? Hvorfor gik verden under? De kender det Raft Chapter 1. Er I psyched? Jeg glæder mig mega meget. Så vi burde kunne fortsætte vores spil derfra, hvor vi er. Fordi det ville være lidt ærgerligt at skulle lave et helt nyt spil. Fordi vi er trods alt noget rimelig langt i Raft. Vi er rimelig godt kørende, ikke også? Så det ville være ærgerligt, hvis vi var nødt til at lave det. Så vi fortsætter, hvor vi ligesom slap i Raft. Og det håber I med på, og det håber I glæder til. Fordi jeg glæder mig i hvert fald. Kartoflerne, er de færdige nu? Hvorfor er de ikke færdige nu? God damn, kartoffels, man. Så i sidste afsnit, der fik vi sygt meget metal. Og det er vi lige nu ved at smelte. Like sådan den der. Hvor meget metal har vi? Vi har 5 D'er. Okay, så vi har pænt meget metal, ikke også? Og det skal vi bruge. Vi skal bruge det til at lave federe tools. Vi skal have den bedre hook. Vi skal have en bedre økse. Vi skal have en bedre fiskestang. Vi skal... En paintbrush? Måske ikke lige paintbrushen lige nu, vel? Hvad har vi af udstyr? Vi har oxygen bottle. Okay, så det er vi nede på lige nu. Så vi skal stadigvæk finde øer. Det er det, vi skal. Vi skal finde øer. Det er det, vi får til. Men jeg tror måske, hvor vi sidst gik efter at finde de små øer, så tror jeg måske, det giver mening. Okay, det er ikke så godt gennemtænkt, der vel? Kan I høre noget? Jeg synes, jeg kan høre noget. Så tror jeg måske, vi skal gå efter den her. Og der er allerede nu en stor ø på bedingen, som I kan se. Den er 500... Okay, den er pænt langt væk. Den er gigantisk langt væk. Hvad er det der for et tal? Switch number. What? Hvad for noget? Fuck er den der? What? Den er ny. Den der lyd kan vi ikke lide. Det gider vi ikke, det der, Frederik. Nope. Okay. Vi er nødt til lige at se, hvad i alverden er det. Hvad er det nye her? Hvad er det der? Switch number. Vi kan increase number. Hov. Oh, nej. Gå væk. Prøv lige. Increase number. Hvad gør det? What? Okay, som I kan se, så har vi tastet 1367 ind her. Og ja, det betyder så, at vi er på vej mod et eller andet. Vi er på vej mod et eller andet. Og den ser anderledes ud. For før, der var der sådan nogle grønne prikker. Det er det ikke mere. Nu er det sådan et eller andet. Og den er mega langt væk. Den er gigantisk langt væk jo. 1400, okay, men vi kommer derhen af, så lad os lige turn it off, man. Vi har den rigtige vej, vi har den rigtige retning, så skal vi lige bare lidt bare afsted. Alright, i mellemtiden, så skal vi have bygget noget stof. Jeg har en idé om, jeg har en idé om, at vi skal sådan så småt begynde at bygge en overetage. Fordi lige nu har vi, ja, det er meget fedt det her, ikke også? Hey, men vi kunne godt bruge sådan en egentlig overetage. Jesus Christ, alle de der lyde hele tiden, ikke også? De skræmmer livet af mig. Alright, en ny dag grør, og jeg har bygget mig nogle søm, så vi kan lave nogle af dem her, fordi dem skal vi have. Jeg tænker, vi udbygger det her område herop, sådan lige pt. Pt er sådan et godt ord, ikke også? Vi sætter den her D'er. Gå ud for, at vi skal sætte dig. Giver det mening der? Kan vi godt bare det? Kan vi til syden andet godt bare? Alright. Så den her... Okay, det er fint lige nu. Lad os se, hvad vi kan bygge det op. Så må vi kunne bygge... Wooden floor. Yes, sirs. Så sker der edderfløjt med noget. Det kan jeg godt love jer for. Se på det. Det her, det giver lige lidt mere plads her. Ikke, det giver lidt mere plads. Okay, vi kunne godt bruge noget mere plads. Jeg ved heller ikke, skal vi prøve at flytte sejlet her op? Giver det mening, hvis sejlet sådan er oppe et eller andet sted? Det gør det måske. Har jeg ikke flere wood? Er jeg lidt tør for wood? I need the wood. Goddammit. Okay, det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem, for hvis der er noget, vi har her på vores lille båd, ikke også? Så er der jo to palmetræer. Vi har to dejlige, skønne palmetræer, så vi kunne godt lige fælde dem.
nemt. Mega nemt. Og så den her. Boop. Goddammit, så gik den i stykker. Okay, ikke noget problem. Vi har flere. Vi har flere. Ikke også? Vi kan lige så godt bruge de her. Vi kan lige så godt få brugt dem her. Fordi på et eller andet tidspunkt, ikke også? Så har vi flere tilbage. Det er det, jeg prøver at sige. Sådan der. Ja. Yeah. Fik jeg ikke... Jeg fik ikke nogen frø. Vi skal også have frø. Goddammit. Nej, vi fik to frø her. Palm seed. Palm seed. Det er jeg. Og i mellemtiden, som I kan se her, rut, i mellemtiden har Frederik et lidt af min båd, fordi jeg kan åbenbart ikke høre det. Jeg hører åbenbart ikke så godt mere. Så det er en af de ting, der sker. Man husker ikke så godt, og man hører ikke så godt, og man husker ikke så godt. Så den der tager vi. Den der tager vi. Like sådan der. Og så vigtigt lige at bygge den ud igen, ikke også? Det er sådan der. Alright. Så vi kunne godt bruge mere wood. Hvad har vi? 18 wood lige nu. Men en start. Der er lidt mere der. Der. Tynde. Der var masser af wood i den der. Og masser af wood der. Okay, så har vi masser af wood igen. Så lad os lige, fordi jeg kunne godt tænke mig at bygge og... Christ, hvad det hedder, siger der? En overetage mere måske. Men det er måske meget fint lige der til at starte med. Lad os lige se, hvordan ser det ud her. Okay. Okay, så 940 meter nu. Vi nærmer os nu. Jeg er stadigvæk ingen der, hvad det der er. Skal vi prøve at se, om den er herinde et eller andet sted? Så det kan være, vi kunne læse om den jo. Receiver. Er det den? Antenne? No. Jeg ved ikke, om det er noget af det her. Næ. Men næ. Godt hvad? Jeg ved ikke, hvad det her er. Hvor kommer den fra? Har vi bygget den her på noget tidspunkt? Det husker jeg ikke. Vel? Nej, det husker jeg ikke. Men jeg tror måske... Okay, det er bare et gæt. Men jeg tror måske, at tallene er grønne, fordi vi har fået de rigtige tal, fordi... På et eller andet tidspunkt i spillet, vi nåede jo på et tidspunkt til den her store base, der hvor vi hentede alien, ikke også? Og på den kunne det være, at spillet efterlod nogle spor til det, og fordi vi sejlede forbi den, og måske ikke kommer tilbage til den igen på noget tidspunkt, så har spillet bare givet os de tal, vi fik der. I don't know. Det er bare et gæt. Men jeg har en idé om, at historien fortsætter, når vi kommer herhen. Det er, ikke også? Okay. Så kan vi se noget nu? Vi kan se 0 endnu. Hvad med vores kikkert? Vi har et kikkert. Så er det. Der var et eller andet. Okay, der er mange ting at styre på, ikke også? Der er mange ting at styre på her på serveren. Der. Giver lige der. Sådan, så kører det. Alright, alt ser fint ud. Der, okay. Der sker noget der. Hvad? Det ved vi ikke nu. Men noget sker der, ikke også? Og noget er det vigtigste. Og nu har vi jo en lille smule bedre forståelse for, hvordan vi skal overleve, når vi dykker ned og sådan nogle ting. Fordi vi har ikke tænkt mig at tage alt mit gode stof med. Hvad noget? Jeg har ikke tænkt mig at tage alt mit gode stof med. Så forhåbentlig kan vi... Er det den her ø? Er den rigtig? Jeg tror, den rigtig kan ikke være andre øer. Så forhåbentlig så mister vi ikke noget stof nu, og så gør det ikke så meget, hvis det skulle være, at vi døde. Fordi lige nu gør det mega naller, når vi dør, og det er super nederen. Så det satser vi på, ikke sker. Place blank. Jeg lover dig for, at vi skal place blank, mand. Og her. Place blank. Place blank. Alright. Lad os lige få det over. Lad os lige følge med her. Lad os lige få overblik. Jeg tror, vi skal udforske den her ø mega meget. Jeg ved ikke, hvor stor den kommer til at være, om der kommer til at være noget sådan væsentligt og vigtigt der. Det har jeg på fornemmelsen. Okay. Vi skal i hvert fald dykke ned og få alle de ting dernede. Okay, vi er nødt til at... Vi skal have shark baits. We need the shark baits. Der er flere, der har skrevet, jeg kan sætte det der hajhud på, og så lader Frederik mig være. Og jeg har ærligt talt ikke prøvet det, men det tror jeg ikke rigtigt er tilfældet. Jeg tror ikke, Frederik bliver snydt, at jeg tager hajhud på. Så dårlig en haj, tror jeg, han er. En rå pomfrit. Det er det bedste. Så dårlig en haj, tror jeg ikke, han er. Vel, Frederik? Kan du høre, hvad de siger om dig? Nej, det tror vi ikke. Vel, det kan godt være, vi skal prøve det. Men jeg tror det ikke. Vel, det vil være mærkeligt. Det vil være sygt mærkeligt. Okay, ro på en frit. Gimme. Hallo. Gimme. Det er... Okay, perfekt. Så den her ø ser ikke gigantisk ud. Men... Jeg går ud fra, at den er vigtig på en eller anden måde. Lad os lige få et overblik her. Hvad var det? Der var et eller andet, jeg ville gøre. Det har jeg glemt nu. Okay, det er også lige meget. Der kommer til at være svar inde på den her ø. Også? Vi kommer til at få svar på et eller andet inde på den her ø. Nu går vi på grund her, gør vi ikke? Rolig. Lad os lige... Rolig. Den der. Og så lige... Drop the anchors. Der. Okay, inden vi går på grund. Alright, cool. Cool. Mega cool. Der er ikke nogen dum fugl, der vil mig det ondt. Alt er fint. Jeg hader den der fugl, ikke også? Jeg hader den helt sindssygt meget. Lad os lige se her. Det er ikke den ø, er det? Det er ikke den der ø. Okay, så der kommer til at være noget efter den der. Okay, fint nok. Det her er et pitstop. Det er et pitstop, mander. Det er fint nok. Jeg kan godt lide pitstop. Der var ikke en fugl derude. Der var ikke en B-fugl der, vel? Okay.
Det her er ikke den vigtige. Det her er det her, hvor vi lige samler alle de ting, vi skal bruge. Okay, rolig nu. Rolig nu. Så vi skal lave først og fremmest... Der, shark bait. There we go. Shark bait, nemt. Easy peasy lemon squeezy. Okay, så skal vi lige have styr på vores... What? Er der en fugl et eller andet sted, der er et, det der? Jeg har ikke set nogen fugl. Har I set nogen fugl? Der er ikke nogen fugl noget sted. Hvad snakker den om, spil? Jeg følger lige den her op, mand. Okay, få lige styr på vores food. Og vores... What er det? Var det alt mit vand? Jamen, det var bare skønt. Jeg har den her. Den spiser vi. Jeg har en til. Nej. Den spiser vi. Sådan den der. Den der. Okay, der er os lige få styr på vores food situation. Den der. Der er en fugl. What? Hvor kom du fra? Jeg så dig slet ikke før. Jeg hader den der. Okay. Vi kan bygge et fugleskram, så den holder sig væk. Men på den anden side vil vi også gerne have, at den kommer, så vi kan få den fjer. Okay, men nok om det, ikke også? Vi har mange ting, vi skal bygge og lave os der. Så lad os lige få al vores mad. Herinde så er der styr på det. Lad os se, herover har vi palmeblad. Det er nok meget fint. Vi skal ikke have noget med, vi kan miste nu. Nej. Vi har lært af vores fejl fra tidligere, ikke også? Vi skal ikke tage alt muligt med ud, som vi så bare ender med at miste. Nej. Det er ikke sådan, det fungerer. Sådan der. Alright. Hvor der, vi smider bare det hele herinde. Okay, det kunne vi så ikke. Vi smider mere herinde. Boop. Der er shark bait. Okay, der er kommet I, kan man trykke på det, og T. Hvad er det her? Vi har fundet noget. Alright. Du er en sneen, der går i forvejen. Okay, vi er blevet sendt i forvejen. Vores raft er vores... Din raft er dit hjem. Din hook er din ven. Hvis din raft er gået i stykker, skal du lave den. Goddammit. Okay, så det her, det er historien lige nu. Der er ikke noget, du ikke kan lave, hvis du ikke har de rigtige ting. Følg alle radiofrekvenser. Hvis de stadig sender, så er de stadig over vand. Okay, der har været andre før dig. Og der vil komme andre efter dig. Sørg for at markere vejen, du går. Okay, verden er måske væk, men dens historie er der stadig. Find så mange om, som du kan. Og for Peters skyld, pas på hejer. Okay, og Radio Tower, se. Vi har noget her. Radio Tower. Ja, jeg kan ikke umiddelbart trykke noget. Men 1367. Okay, så det er vores første clue måske. Så det kan være, at det vi er på vej til lige nu, er radiotårnet, som vi har været på før. Og det kan være, når vi kommer dertil, så finder vi måske et nyt clue. I don't know. Okay, det er spændende. Det glæder mig til. Så lad os lige få... Goddammit, jeg skal have min kop. Hvor gjorde jeg noget min kop? Det er jeg, mander. Okay, koppen behøver måske ikke smide væk. Og noget mad kunne vi måske også godt have med spil, ikke også? Måske ingen grund til, at jeg ikke har noget mad med. Jeg har rimelig froden på allerede nu. Det er jeg. Okay, sådan der. Det er fint. Det er jeg. Du kan godt gå væk, Mo. Hvor er du? Du er der. Du kan godt pille af. Der er ikke nogen, der gider dig. Okay. Det vigtigste, vi skal have lige nu, det er selvfølgelig, som altid, metal. Metal er altid super vigtigt. Kobber tror jeg måske også kunne blive vigtigt, fordi vi skal lave flere batterier og sådan noget. Men hvad der er sådan absolut mest vigtigt, det er det hernede. Ikke også? Det skal vi have sygt, sygt meget af det her. Og jeg tror egentlig bare, vi smider... Hvor er jeg? Jeg ved ikke, hvor Frederik er han lige nu. Men vi smider den her ud her. Okay, den kastede vi ikke så langt væk. Det var lidt et dårligt kast, det vil jeg gerne medgive. Sådan der. Okay, og så går vi bare mok her. Pick up seaweed. Det er... Seaweed er det vigtigste. Jeg ved godt, der er kår lige der. Og det kan også godt være, at vi skal have det. Men seaweed er det absolut vigtigste lige nu. Alt andet er mindre vigtigt. Seaweed, meget vigtigt. Alt andet, mindre vigtigt. Men mindre det er metal. Metal vil vi rigtig gerne have. Det er... For vi skal bruge sådan helt vildt meget af det her seaweed, ikke også? Det er... Det er metal, det der, er det ikke? Det er metal, det der. Dips. Sådan den der. Alright. Og Frederik er stadig, han hygger sig selvfølgelig gerne, mand. Det er... Okay, der var ikke nogen. Det er var der. Okay, det var umiddelbart det, der var lige her, ikke også? Der er noget kår der, det kan jeg godt se. Det kan også godt være, vi skal have det. Er der virkelig ikke mere seaweed? Okay. Der må være... Har jeg fået det hele? Var jeg virkelig ikke mere her? Nå, det er et fint nok spil. Hvis der ikke er mere seaweed, så er der ikke mere seaweed, altså. Det skal ikke... Skal ikke lyde, at jeg ikke... Okay, så vi det her kår. Give me the kår. Nice. Okay. Fint nok. Så lad os udforske øen. Alright. Så det her, det er øen. Frederik er god igen. Han er klar til ballade igen. Han har allerede taget en lille bid af mig, som I kan se.
Det er fint, og jeg kunne måske godt tænke mig at finde endnu mere. Hvor meget seaweed fik vi? Vi fik 9. 9, det er okay. Men det er ikke særlig meget. Det er bare en start, ikke også? Vi skal bruge meget mere seaweed, så vi udforsker resten af øen her. Jeg har ikke taget øksen med. Den er måske ikke så... Altså, wood er ikke sådan sygt vigtig, så det er måske fint nok, at jeg ikke har øksen med. I don't know. Jeg vil se, hvad vi mere kan finde. Jeg kunne godt tænke mig noget, vi kunne så. Som vandmeloner for eksempel. Ikke ananas. Nej. Gul blomst. Ja, gul blomst. Giv mig en gul blomst. Hvorfor ikke? Giv mig en gul blomst. Men nej. Vi vil have ananas eller ikke ananas. Vi vil ikke have ananas. Vi vil have vandmelon eller derovre. Sådan. Kan vi komme her? Yes, sir. Kan vi komme her? Er det virkelig ved at blive mørkt igen nu? Det her spil, ikke også? Det bliver mørkt hele tiden. Sådan. Okay, der sker. Der er vandmelon. Jeg sagde det. 2 styks. Nice. Så har vi 2 vandmelon seeds. Black flower. Pick up crate. Okay, der fik noget stof. Men I se, det er ikke fordi vi finder noget sådan. Det er ikke fordi vi finder noget sådan reelt brugbart her. Vi finder nogle ressourcer, hvilket er fint. Wood kunne også være fint nok. Det har vi så ikke lige tænkt at tage med, vel. Men vi har fundet noget stof, og vi er egentlig bare på vej videre. Okay, nu skal vi bare ikke blive spist af Frederik. Frederik, hvis du æder mig, fuldstændig amok. Jeg kan heller ikke se noget nu. Du skal ikke spise mig, Frederik. Jeg siger det bare lige. Jeg ved ikke, hvor du er henne lige nu. Nej. Alright, fint. Okay, lad os lige sove, fordi jeg kan ikke se en hånd for mig lige nu. Der. En hånd for mig? Okay, jeg må måske godt se en hånd for... Hvad tror du selv, mand? Lad være. Okay, cool. Cool. Okay, lad os lige få styr på vores stuff. Så vi fik noget jern i hvert fald. Lad os lige få det over. Fordi hvorfor ikke? Vi fik noget det der. Og så vi skal lige finde ud af, hvor mange af dem vi skal lave, og hvor mange af dem vi skal bruge. For vi har denne her. Og jeg kunne godt tænke... Det er min skov, det der! Skal du ikke have? Okay, jeg kunne nemlig godt tænke mig dem her. Og der skal vi bruge 6 seaweed. Okay, så vi skal lave 2 wine goose. Okay, det koster så sygt mange ressourcer der. Det er helt sindssygt. Okay, place plane. That's all fine. Alright, hvad har vi mere? Den er flot, den der. Can be made into color. Skal vi research den, eller hvordan fungerer det? Research? No. Okay. Hvordan fungerer den? Ej, det er også lige meget godt. Det behøver vi måske ikke bekymre os om lige nu. Vi lægger den der. Vi tager dem der. Den der. Vi tager den der, skal vi også bruge lige nu. Lægger vi der. Den der. Skal vi bruge dem? Vi har dem. Den der skal vi helt sikkert bruge. Der. Den der skal vi bruge. Okay, vi får bare lige styr på vores... Det der skal vi helt sikkert bruge. I hvert fald noget af det. Vi skal måske bruge det. Sådan. Okay, så nu er jeg så overhovedet ikke mere plads i min inventory. Det er jo bare skønt. Lægger den der, den sort blond, for lader vi den her. Vi lader den et eller andet sted, ikke også? Okay, så lad os starte. First thing first. Vi skal have startet med at plante vores vandmeloner der. Og vandmelonerne skal have vand. Sjovt nok, ikke også? Det er ikke noget, jeg har fundet på. Den er god nok. De skal have vand, og de har fået vand der. Er I allerede færdige? Wow, det gik stærkt. Okay, fordi så kan vi lave de her 2. Det er. De kører. Okay, og så spiser vi den her. Og så fortsætter vi rejsen nu, ikke også? Okay, det er sjovt. Vandmelonen, de mætter overhovedet ikke særlig meget. Vi fortsætter rejsen nu mod... Blæser den rigtige vej. Mod det signal, vi leder efter lige nu. Okay, så vi skal først og fremmest... Dig. Hvad for en vej vil vi udenom den her? Vi vil den her vej. That's fine. Way anchor. Så kører båden. Okay, slap af, anker. Slap, chill, man. Okay, så kører båden. Ikke også? Whoop. Så har vi noget... Vi har noget mad der. That's all fine. Giv mig lige den der. Lægger en mere på. Sådan. Vi har da styr på det, ikke også? Der er hele tiden gang i det. Nej! Okay. Åndssvage fugl, der æder mit stof. Ikke noget problem. Vi fikser det. Vi dræber den der fugl, hvis vi kommer til det. Den er færdig. Den er færdig. Okay, så er vi ved at være clear her. Nej, vi skal lige være clear øen her, jo. Det er... Den der vej. Alright, så er vi good. Så sætter vi sejl. Vi kunne godt prøve at se, om det gav mening at lave mere end et sejl. Det kunne være, at vi sejler hurtigere. Fordi det vil ikke gøre noget, hvis vi sejlede hurtigere. Vi kunne også godt sætte sejlet et andet sted. Fylder ret meget her. Vi kunne godt flytte det her ud, måske. Lad os prøve at kigge på, hvad koster det at lave et sejl? Er dyrt at lave et sejl? Vi kan lave et sejl. Vi har lavet et sejl mere. What? Har jeg 2 nu? Lavet den 2?
What? What? Jeg lavede kun ét sejl. Det vil jeg bare sige. Hvis spillet... Jeg lavede kun ét sejl. Hvorfor lavede den to? Nej, jeg kan godt høre, hvad der sker der. Kiai! Jeg rammer den aldrig, mand. Okay, okay, okay. Okay, det er fint nok. Vi har to, så ikke også? Om den sejler hurtigere, det har jeg virkelig ingen idé om. Det er svært at vurdere. Det er meget svært. Nu har vi to. Så skal vi selvfølgelig have... Jeg tænker, vi bygger... Vi skal lige have et eller andet, så den ikke bare kan blive reddet af sådan her, ikke? Der. Vi skal bruge noget mere. Wood. Der. Sådan, der. Nu er det beskyttet mod Frederiks luner, ikke også? Han skal ikke bare komme, og så bare lige tage en bid, og så bup, så er vores sejl væk. Det er ikke det, der er mening. Nu skal vi sætte vores andet sejl her. Det er måske meget fint, det. Jeg er lidt i tvivl, om den bare sejler 200 km i timen nu, eller om det er totalt ligegyldigt. Det ved jeg ikke. Lad os prøve at kigge på her, om vi er på rette vej. Vi er på rette vej. Det er så godt. Seriøst? Ja! Dø! Hold to pick up. Hvad kan jeg gøre med den? Sådan, fjer. Masser af fjer. Fedt, mander! Dø, fugl, dø. Okay, den er død, du. Den er færdig. Vi er på rette vej. Se, 431 meter. Vi skal lidt mere mod højre, tror jeg. Se, så hvis vi nu tager dig og drejer den her vej. Er det så fint? Det er så fint. Er det ikke? Er det ikke super, det her? Kører det ikke? Lige efter planen der. Vi ses, ø. Jeg troede, det var den der ø. Det var ikke den der ø. Prøv at se. Jeg tror ikke, vi sejler hurtigere. Vi kan godt prøve. Vi kan jo prøve. Lad os se. Vi har næsten ikke mere batteri. Kan vi se noget der? Der kommer et eller andet der. Der kommer noget der. Vi kan lige ane, at der er noget. Kigger den. Giv mig kigger den, mand. Det hjælper overhovedet ikke med den kigger. Den der kigger. Vi kan zoome ind. Kan I høre det der? Så du ikke, hvad der skete med din ven? Så du ikke, hvad der skete med din ven? Mega god til at dræbe dyr nu. Ja. Yeah. Okay, med et sejl oppe sejler vi cirka 1 meter i sekundet lige nu. Okay. Et sejl mere. Jeg tror ikke, det går hurtigere. Nej, Frederik. Nope. Det bliver ikke noget af. Okay, vil du se, vi sætter bare to begge sejl. Sætter begge sejl mere. Fordi så kan vi bedre se, om vi sejler hurtigere. En meter i sekundet før, ikke også? Hvad sejler vi så nu? Det hjælper overhovedet ikke. Det hjælper natter. Det hjælper slet ikke. Okay, men derinde. Jeg går ud fra det der, vi har været. Ikke også? Men jeg går også ud fra... At vi vil finde noget nyt der nu, fordi vi er nået til chapter 1. Hvordan, nu tager vi lige, remove den her. Remove it. Thank you. Og så siger vi remove den her. Om ikke andet, så har vi nogle backup sejl nu, ikke også? Remove den her. Så går ud fra, at vi finder sådan næste spor herinde. Fordi det her, det er altid det første sted, man finder, når man bygger radaren. Og lige nu har vi brug for at finde ud af, hvad næste spor er. Så vi kan komme videre med den her del, ikke også? Så vi har radio tower. Det er 1367. Det er den, vi kigger. Det er den, vi er på vej til lige nu. Så jeg er lidt spændt på det her. Jeg er faktisk overraskende spændt på det her. Let's go, game. Alright, vi er ombord nu. Og først og fremmest, ser det anderledes ud. Robbie, båden er væk. Den dumme hej er efter mig, ikke også? Jeg bliver her, indtil han finder et sted væk herfra. Okay, så Bobby, ved vi ikke, hvem er. Men Mike, han blev her i hvert fald. Alright. Ja, det er båden, det der. Jeg kan se båden. Så meget væk kan det ikke være. Kan jeg høre det? Jeg kan høre, at der er lyde her nu. Okay. Jeg fangede en hej. Jeg kalder ham Bruce. Nej, han hedder Frederik. Bruce, din bedst. Jeg fik dig. Goddammit. Alright. Vi skal udforske det hele her. Vi ved ikke, hvor der kan være spor henne. Plastik. We need it all. Jeg går ud fra, sporene er oppe på toppen. Formentlig. Men vi er nødt til at udforske det hele godt. Det er... Okay, der er så nul herinde. Nej, herinde. Der er plastik. Det er meget fint. Jeg er spændt på, hvad vi finder heroppe på toppen. Det er pick up note. Okay, vi skal ikke op på toppen. Der er noget her. New note er det. Vi har fundet note nu. Januar. Jeg ville ønske, jeg vidste, hvor vi var, så vi kunne pege på et eller andet ud over radiotårnet i det fjerne. 12, 16 og 14 fejlede i dag efter 3 dage med test.
16's kerne brændte så voldsomt og hurtigt, at den åd sig igennem væggen og sank til bunds i havet, varm nok til at brænde i hundreder af år. Barrow tjekkede de radioaktive niveauer i det, der bliver lukket ud med hver test. De siger, at de kan bruge dem i beskyttelsesrummene. Vi kan fikse det her, sagde hun. Og det skøre er, at vi var enige. Os fire overbebyrdede og udmattede papirskubbere. Vi ville redde verden. Eller det, som var tilbage af den i det mindste. Februar. Det viser sig, at Ren har sladret om os og gjort cheferne godt sure. De må have vidst, at vi holdt projektet tilbage med arbejdet på 12 og 24. De to lukker så meget radioaktivitet ud, at de brænder grønt for guds skyld. Men de tog dem alligevel. Aarhus og jeg prøvede at stanse dem, men de skubbede os bare til side, de idioter. De tog os Sparrow og reaktor 8 med dem. Ren vidste godt, at hun var den eneste, der var klog nok til at fortsætte arbejdet. De efterlod os på testplatformen og sprang støttepillerne i luften. Vandet stiger langsomt. Aarhus synes, vi skulle gå efter dem, og jeg ville ønske, at jeg ikke var enig med ham. Ej, det lyder ikke så godt. Det lyder ikke så godt, men det virker til, at vi får noget mere af historien at vide i hvert fald. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre her. Vi skal op. We need to go up. Det er. Hallo. Det. Sådan. Det er. Vi har gjort det. Det er. Alright. Vi har taget båden, og den kommer ikke tilbage. Okay, jeg går ud fra, at båden ikke er den der plastikbåd der, men sådan en rigtig båd, der har sejlet frem og tilbage mellem fastlandet måske. Der er noget her også. 8. januar. Nødsignal modtaget. Kan vi spore det? 9. januar. Lavet en rapport. Ukendt sprog. Måske med læge. Hent Tarrigan. 2. februar. Mistet kommunikation. Kan høre skud det fjerne. Tangora. 4. februar. Nogen taler med læge, men det går for hurtigt til, at jeg kan forstå det. 6. marts. Tarrigan har fundet land. Jeg tager derhen. Vandet stiger. Beklager. 8. marts. Mike, hvis du læser det her, tag mod Balboa, hvis det stadig er over vand. Der er forsyninger i spisekammeret. Goddammit. Okay, men vi får mere af historien at vide nu. Det kan vi rigtig godt lide. Det kan vi faktisk rigtig godt lide. Ikke også? Det er som om, at nu er der meget mere. What? Den er 8. Den er et flere mine kartofler. Den er et flere mine kartofler. Det er som om, nu der er meget mere at gøre her. Kan vi kolde op her? Åh, det kunne vi ikke. Eller hvad? Hvordan skal jeg komme derop, mand? Okay, vi skal selvfølgelig den her vej. Så selvfølgelig den her vej. Det var det her, alien aldrig kunne finde ud af. Vi gør det selvfølgelig i første forsøg. Boop! Så skal vi derover. Okay, rolig nu. Yeah! Yeah! Jo, yeah! Okay, hvordan er de kommet herop i det hele taget? Der har nok været en trappe engang. Den er der med ikke mere. Alright, så vi skal have den der. Blæser her. Giv mig den der. Okay, vi skal nok herop. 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 Det her er nemt. Sådan. Okay, må ikke vi finder næste spor her så? Hæ? Er I klar til at finde næste spor? People. New note added. Utopia. Pick up crate. We need this. Blueprint headlight. Den vil vi gerne have. Note. Okay. Lad os prøve at se, hvad vi har fundet. Se bare der. Vasagatan. Vi har fået næste spor. Okay. Jeg ved ikke, om vi skal læse alt det her. Men hvis du kan forstå, hvad det her er, du læser, så ved, at det her er ikke slutningen. Okay, så der er nogle overlevende derude. Tror ikke bare, vi skal finde dem. Vi sætter kursen. Nu har vi et nyt mål at gå efter. 36-65. Ikke også? Det kan vi godt finde. Men for nu, der slutter vi den her episode her. Jeg synes, vi kalder det, at vi fortsætter sæsonen, men det føles lidt som om, det er en helt ny sæson med alt muligt nyt stof. Men uanset hvad, hvis du er psyched for at udforske mere af chapter 1 i Raft, så tog det op, vil trykke på like-knappen nedenunder, og smid mig gerne en kommentar også til mig, og fortæl mig, hvad du synes, for så ved jeg det. Tusind tak, fordi du er med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses. For nu bliver det spændende.